Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the Hej venner. I dag skal vi finde ud af, hvor mange penge jeg har fået ved at sætte 10.000 kroner i banken. 3 år for udskrevet termin 1 gang om året med en rente på 4. Lad mig lige skrive op. KT står for slutkapitalen. Det er simpelthen de penge, jeg har, efter der er gået 3 år i banken. Og som I kan se heroppe, på den øverste, så er slutkapitalen lige med startkapitalen gange, i parentes rente plus 1, i terminen. Så det vil sige, at nu skal jeg skrive startkapitalen. Jeg har sat 10.000 kroner ind i banken. Må jeg lige bære over med min dårlige skrift? Okay, så ganger jeg det med renten, som er 0,04. Ja, det svarer til 4%. 1 er simpelthen 100%. Så har vi 100% her, som er alle de 10.000. Og terminen er 3, fordi der er gået 3 år. Nu har jeg også snydt lidt på min telefon. Så jeg har simpelthen regnet ud, at hvis jeg ganger 1,04 med sig selv 3 gange, så giver det 1,24864. Så det eneste, jeg skal gøre nu, det er simpelthen bare at gange det med 10.000. Og så får jeg simpelthen $11.248 kroner og 64 øre. Velbekomme. Hej børn. Sidste gang fandt vi ud af, hvad der skete, vi satte 10.000 kroner ind 3 år i banken med den samme rente hver år, 4%. Hvad sker der, hvis det ikke er den samme rente hvert år? I dag vil vi finde ud af, hvad der sker, hvis vi sætter 10.000 kroner ind i 4 år, hvor første år får jeg 1% i rente, de 2 næste år får jeg 2% i rente, og det sidste år får jeg 3% i rente. Slutkapitalen er lige med de 10.000, jeg sætter ind, gange 100% plus 1%. Fortsætter den hernede. Hvordan var det? Gange 100% plus 2% i anden, fordi vi har 2 år, hvor vi får den. Gange 100% plus 3%. Hvis jeg så ganger disse renter, får jeg 1,082328212. Så det sidste jeg skal gøre, det er bare at gange det med 10.000. Og så får vi simpelthen 10.823,2 Det var alt for i dag. Velbekomme. K er startkapital, og T er termin, R er rente, og KT er slutkapital. Slutkapital er lige med startkapital, gange parentes 1 plus rente i terminen. Og startterminen er lige med slutkapital, divideret med parentes 1 plus rente i termin. Nå, hej. Jeg så slet ikke, at du var der. I dag der vil vi kigge på vores kapitalfremskrivningsformel, og så vil vi prøve at isolere kun 0 og R. Se, til at starte med, så skal vi have rykket 1 plus R i t derovre på den anden side af lighedstegnet. Så i alt kommer det til at stå KT divideret med 1 plus R i t.
På den måde har vi så isoleret K0 ved at bruge vores simple regningsregler for en ligning. Bagefter vil vi isolere R. Den er lidt mere avanceret. Til at starte med skal vi have rykket K0 over, så der kommer til at stå KT divideret med K0. Hvorefter vi så skal få rykket T over. Det gør vi ved at tage roden, T-roden af det her. Og så til sidst skal vi trække 1 fra, da vi har 1 plus R herover. Og på den måde finder vi så R i kapitalfremskrivningsformen. Halløj. Vi skal snakke om den gennemsnitlige rente, og her har vi en formel på, hvordan man regner den ud, hvor man siger RG, hvilket er renten, og så tager du den i en kvadratrod i t'ene, og så har vi så E plus de forskellige renter, som vi så ganger. Og her har vi et eksempel, hvor at vi har sat renterne til nogle forskellige procenttal, som 5%, 17, minus 2 og 1,5%. Og så har vi så lagt den ind i formlen, hvor vi så ganger den med hinanden og minuser med 1 til sidst. Og det har vi så fået til 5,13%. Hej, velkommen til Kridt i Munden. Jeg er Felix. I dag skal vi finde ud af, hvad der sker, hvis man får tilskrevet rente en gang om måneden, i stedet for kun en gang om året. Fordi så sker der det, der kommer renters rente. Så får vi flere renter oven i de andre renter, og så giver det et højere resultat, hvis vi kun får det en gang om måneden. Lad os tage det samme eksempel som før. Slutkapitalen er lige med de 10.000, vi sætter ind, gange renten på 0,04 plus 1. Så har vi den samme formel som første gang. Nu skal vi huske, at der er 12 måneder på et år. Så hvis vi får udskrevet det månedligt i stedet for årligt, skal vi dividere 0,04 med 12. Og så skal vi putte det i 12. Men oven i købet, så har jeg også puttet det ind i 3 år, så vi skal gange det med 3. Fordi der er 3 år, og der er 12 måneder. Og jeg kommer tilbage med resultatet om lidt. Hej matematik. Jeg har simpelthen regnet lidt på det, og hvis du lægger dem her sammen, 0,04 divideret med 12 plus 1, så giver det 1,0033. Hvis du ganger det med sig selv 36 gange, så giver det 1,127271,861. Hvis du ganger det med 10.000, som er det sidste, vi skal gøre, så giver det 11.072,71886. Halløj. Nu skal vi høre om, når man skal finde besparelsen og stigningen på tal. Så for at finde besparelsen, så tager du førpris minus den med nupris og dividerer det med førpris. Og så ganger du det med 100 for at finde det i procent. Og så har vi et eksempel, hvor førprisen det er 20 kroner, nuprisen er 15 kroner. Så har vi så sat den ind i vores formel, og så regner det ud til, at det bliver 25%. Og når man skal finde stigningen, så er det næsten det samme som før, men man tager bare nupris, minuser det med førpris, dividerer det med førpris og ganger det med 100. Så har vi taget et eksempel, hvor at førprisen er 20 kroner, nuprisen er 25 kroner, og så har vi sat det ind i vores formel igen, ganger det med 100, og så bliver det 25%. Så det her det er formlen for en variabel rente. Nu vil vi prøve at bevise, hvorfor formlen for den gennemsnitlige rente kan passe. Her der har vi, at KT er lige med K0, og så gange med alle de forskellige renter her. Og det vi vil finde, det er jo et tal, som vi kan bruge fast for alle årene. Fordi vi vil finde en anden formel, som der giver det samme resultat, så kan vi sætte dem op lige hinanden. Så der kommer til at stå K0 gange 1 plus RG, altså den gennemsnitlige rente, og så i T. Så kan vi så begynde her at se, okay, K0 står på begge sider af lighedstegnet. Så kan vi bare dividere med K0 her, dividere med K0 her. Det betyder så, at vi effektivt bare kan fjerne det ud af ligningen fuldstændig. Det vi så er tilbage, det er så 1 plus RG i T. Men den her potent, som vi også gerne fjerne. Så den kan vi så rykke herfra, og så over som en rod her. T-roden. Så kan vi hæve parentesen. Og så til sidst kan vi trække 1 fra herover.
Og så har vi, at den gennemsnitlige rente er lige med t-roden af 1 plus r1 gange 1 plus r2 gange 1 plus r3 osv. Goddag og velkommen til indekstallet. For at finde indekstallet tager vi nu-prisen og dividerer med basisårets pris og ganger til sidste 100. Her overser vi et eksempel. Vi har valgt året 1990 som basisår, det er det år, vi tager udgangspunkt i. Derfor er indekstallet for det år 100, da 320.000 divideret med sig selv gange 100 vil give 100. Derefter tager vi 370.000 divideret med 320.000 gange med 100 og får værdien 115. Det fortsætter vi så hele vejen derhen. Og det vi så får her som et resultat, det er et tal, hvor man ikke kan se, hvor meget vores pris er steget eller faldet i forhold til basisåret igennem tidens løb. Rigtig hjerteligt velkommen.